Hej, mit navn, det er Maler Jens, og jeg har lige et par beskyttelsesbriller her. Dem tager jeg lige på. Ja, jeg har 2 par briller på nu. Jeg har også en maske. Og en vandpistol. Pas på, jeg ikke kommer. Nå Jens, Maler, du har nok et par beskyttelsesbriller der. Nå. Og en vandpistol. Hvad skal du med den? Jo, jeg skal bruge den til at plukke alle de monster, der kommer ned med. Det skal jeg simpelthen. Så hvis der kommer nogle monster, så har jeg en pistol til at plukke dem med. Nå, det er det, du skal bruge det til, Maler Jens. Det er da også en god idé. Hej. Tak fordi du så med. Like og kommenter og abonner, hvis I gerne vil se mere til Maler Jens og hans kone. Hej.